I dag vil jeg vise, hvordan man regner det her to cifre, hvordan man ganger det. Og du skal først altid starte med at sætte et 0. Og så skal du gange 3 med 5, og det giver 15. Og så skal du efter det gange 3 med 5. Og 3 med 3, ikke? Nå, 3 med 3 mente jeg også. Og det giver 9. Plus 1. Det er 10. Og så skal du gange 3. Ja, du skal bare sætte det et tal ned. Og så ned. sætte det et tal ned. Ja, sådan. Og så nedenunder. Og nedenunder. Så er det 2 gange 5. 2 gange 5. Og det giver 10. Så skriver du 0 nedenunder der. Ja. Nej, nedenunder. Ja. Nedenunder. Der. 0 her. Og et et-tal ovenover. Der med. Og 2 gange 3. Ja, det giver 6. Plus 1. 7. Så skriver du 7. Ja. Så skal det lægges sammen. Okay, og så skal de her to tal lægges sammen. Og det giver 1120.